Hej, jeg er tømrer- og snedkermester Martin Friis. Jeg har stiftet virksomheden i januar 2010 og har siden da fået opbygget en stor og solid kundekreds. På trods af krisetider har vi hele tiden haft masser at lave, hvilket nok skyldes, at vi lægger meget stor vægt på god og personlig service og godt kvalitetshåndværk. Overholdelse af alle aftaler og tidsplaner, og sidst men ikke mindst, efterlader vi altid byggepladsen i pæn og ryddelig stand. Vi laver alt inden for tømmer- og snedkerarbejde og har mange gode samarbejdspartnere inden for andre håndværksgrupper. Derfor laver vi også totalentrepriser. Det betyder alt for os, at kunden er tryg under hele byggeprocessen. Så derfor er vi blandt andet medlem af Dansk Håndværks Garantiordning, hvilket du kan læse meget mere om på vores hjemmeside. I er altid velkommen til at ringe og få et gratis og uforpligtende tilbud. Inde på min hjemmeside kan I få gode råd og vejledning om, hvad I skal tage højde for på de forskellige årstider. Ring til Friis og få en god pris.